Ja, jeg skal vise lidt banetræning her i dag, og sætte en bane op på ca. 120 cm. Og jeg vil prøve at gå rundt en gang her, skridte afstanden ud imellem springene, og fortælle, hvordan jeg mener, at den skal rides banen, så man får de rigtige vinkler og så videre på, får rigtig afstand imellem springene, så den passer til den hest, jeg nu skal ride på. Og vi starter med en etter, som der er her, skråt igennem den grønne okser heroppe, skråt igennem banen. Og her skal man typisk springe ind i en højere galop, komme ned langs barrieren her, vend rundt til højre, vend rundt til højre, op ad midten her. Lige linjer på den grønne okse, og der er det vigtigt altid på første springer. Nu er det en okse, så det er vigtigt, at man rigtig er i gang fra start af, har hesten foran sig. Man kan mærke, at de hele tiden trækker fremad, har den rigtige fart til at kan springe fra springen i. Vi sakler som sagt her i højre galop, skråt igennem, god rytme på første spring her. Ryder over etteren for at lande i venstre galop, så vidt muligt. Indvendig skulder på plads, begynder at orientere sig, hvor toeren står henne. Som er den gule lodret, der kommer her ned ad langsiden, som der står på en afstand, på en distance. Og der skal man ligesom lære at kende sin hest ad, så man ved, om man skal en lille smule frem for at ride på en normal distance, som det er her nede på den brune okse her bagefter, eller man helst skal støtte lidt for at lave plads til næste spring. Det er sådan meget individuelt fra hest til hest, om sin hest når langt i galopspring, eller den har en lille galop og når knap så langt frem. Men nu skridter vi lige afstanden ud her først og fremmest for at vide, hvor mange meter og galopspring der er imellem. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. 21 meter, det er 5 galopspring, en lille smule kort. 21,5, 22 har måske været en helt ideal afstand. Men det er okay her i starten på banen, der er hesten tit og ofte knap så meget fremme, som man er, når man har, hvis det har været sidst på banen, distance sidst på banen. Så 5 galopspring er okay her, hvis man ikke kommer farende alt for hårdt over nummer 2. Vi går videre, lander i venstre galop igen her. Kommer der en hvid lodret igen her. Stadigvæk på venstre volde. Efter den brune okse og efter tredje spring over, det er vigtigt, at man lige får samlet hesten igen, lidt igen, får den lidt på bagparten. Men stadigvæk har fremadreffen, har den foran sig, kigger på næste spring her. Får lavet fin plads på springen, man ikke ender for dybt. Det står så igen på en afstand. Så selvom det egentlig er bare cirka 1,20 bane her, er den rimelig teknisk krævende i og med. Det er faktisk hele tiden af nogle linjer med nogle afstande, som det sætter lidt krav til rytterne, at det er vigtigt, at man rammer første spring på linjerne i det rigtige tempo, for at få en rigtig afstand, for at man har mulighed for at ramme næste spring på banen med den rigtige linje og distance hen til. Men vi skridter ud her mellem 4 og 5 også. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 24 meter. Det er okay, så jeg skal også springe. Lodrette hen til den røde okser her. Og der er det vigtigt, at man ligesom får ramt den hvide lodrette lige, så man kan ride lige frem bagefter og ride buen lidt herhenad for at få plads på de 6 skal også springe. Så er det 6 meget normalt skal også springe. Og igen springe ud mod hjørnet her. Det er vigtigt, at man får hestene til at springe lige frem. Bruger pladsen rundt i hjørnet her. Og begynder at orientere sig rundt imod næste linje. Det er sådan, når man går indenfor i ridehallerne, der er ikke så meget plads, så det er vigtigt, at man kan få hestene til at springe lige frem imod hjørnerne ud og bruge den plads, der trods alt er, at de ikke snyder og falder ind i volderne. Så kommer der en linje her ned ad langsiden, en lodret med en vandmåtte under. Så hvis man har en hest, der ikke kigger på det, så er det slet ikke noget problem, lige så nemt som så mange andre lodretter. Og der har jeg så 4 galopspring ned i dolfspring, og i sådan en situation her, der er det ekstra vigtigt, at man igen for at samle hesten lidt på kortsiden her, men alligevel bevarer sin grundrytme. Kigger på springen, får en normal distance og plads her, så man kan få 4 normale galopspring ned i kombinationen. Nu når vi har 4 galopspring, så er det ekstra vigtigt, at man får ramt den første her godt, så man ikke skal til at lave masse om til at komme masse tilbage på 4 galopspring eller en hel masse frem derhenad. Men vi skridter ud igen her for at vende måtten af. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10,
17,5 meter, helt normalt 4 galopspring. Så det er der ikke nogen problemer i, men igen, rigtig vigtigt at ramme det første spring deroppe rigtigt, så man kan få 4 helt normalt galopspring. Og 7,30 herinde imellem, som også er helt ideal distance, der er ingen problemer i det. Ikke galopspring herinde imellem. Og igen står det lidt ud mod hjørnet igen her. Vigtigt ligesom at få hestene til at springe lige frem, få ladet ned i sin højre galop. Der kommer at springe ud af hjørnet rimelig hurtigt her bagefter, så er det vigtigt, at man får sat hestene på lidt på bagbenene igen. Har balancen. Finder det rigtige gear, som man vil springe det næste spring i. Og hele tiden har den tilpas fremme mellem skænkel og hånd, så den kan springe i den galop, man har nede på kort side, man ikke skal til at lægge en masse på eller en masse tilbage. Og det var lodretten ud af hjørnet her. Og så har vi igen en buet spor op til den røde okse, som vi faktisk har haft en gang også. En til en gang før, men nu står den på en anden linje her. Meget buet spor, som egentlig man kan vælge at gå lidt ind i buen, så får man lidt anden meter derop til. Så kan man ride på galopspring mindre, eller man skal blive lidt udvendig og lave et eller to galopspring efter det. Så er det meget lidt op til rytteren, hvad linje man vælger der. Men vi tager ideallinjen her, leder lige på lodretten her, godt ud i buen og rammer lige ind på den røde okse. Og der er 28 meter, helt meget fin 8 galopspring, 7 galopspring, hvor man bliver lidt ud i buen, som vi skridtede her, og 7 helt normale galopspring. Og igen lader vi hestene, selvom det er sidste spring til træning her, springe lige frem, ud og bruge pladsen rundt på kortsiden derovre. Det var så sidste spring på banen.